Marie, her hopper man i havet. Jeg filmer. Jeg har lige besluttet mig for, at jeg skal hoppe i havet i dag. Det er 12,5 grader varmt, så... Det ser lidt koldt ud, Marie. Hvad tror du? Godmorgen og velkommen til den her vlog. I dag er det spa-dag, og det vil sige, at vi skal op til Båstad i Sverige og på et luksus-spa. Så er vi altså kommet her til Båstad, til Hotel Skansen. Nu sidder vi så her og venter på en baguette. Og vi har fået en lille drink. Hvad er det, du har fået der? Blodlimonade. Blodlimonade og en... Jättebra. Ja, så har vi så lagt os her på græsset, og fordi vi får først vores værelse om en time. Nu må de altså snart give os vores værelse. Vi er nu ankommet til vores spa-værelse, og vi er klar til at gå ind i selve spaen. Jeg har fået lov til at låne Maries slippers. Nøglekortet. Ja, sådan. Så skal vi til rooftop. Oh yes. Ret afslappende at være i spaen, men nu er vi på vej til Restaurant Sand for at få noget aftensmad. 3-retters menu. 3 retter. Vi skal også have lidt vin, og det bliver hyggeligt. Vi er lige stået op her i Båstad, og lige om lidt skal vi have noget morgenmad. Ja, vi skal sidde ved vinduet der, skal vi? Dag 2 i spa. Er det godt? Fik du det der kick? Det må siges at være en okay oplevelse at sidde her på toppen af Båstad Spa Hotel og bare slikke sol og nyde havudsigten.
Jeg glæder mig. Vi er kørt langt ud på landet for at få Holy Smoke Barbecue American Style. Og vi er sultne. Vi er godt nok sultne, så vi skal have noget barbecue, og det skal være nu. Det her, det er barbecue short rib, og den er perfekt lavet, perfekt krydret, og med en lækre tilhørende barbecue sauce, så bliver det ikke bedre. Ja, efter den frokost, så fik vi altså ikke filmet specielt meget, fordi vi havde spist for meget. Men nu har vi været igennem Helsingborg, vi har været over færgen, og vi er på vej tilbage til København.